Se, nu har det været en lang dag, og vi skal til at runde af. Og jeg har fået lov til lige at komme med et par få ord. Det er ikke et 30-sider PowerPoint-oplæg, jeg kommer med nu, men bare en lille afrunding på, hvad er det egentlig, vi har brugt dagen på i dag, og hvorfor er det, at det er vigtigt. Hvis den her ellers virkede, så vil der komme en. Gider du trykke, Sille? Du skal lige tilbage en gang, tror jeg. Der. Det startede vi med i morges som ramme, for det Thomas, han i morges, i eftermiddag. Jeg kiggede også på den i morges, skal jeg så sige. Som jo er rammen fra erhvervspolitikken, så I kan genkende den. Og hvis vi lige bruger det som fundament, så kan man sige, det står jo ikke nogen steder i lovgivningen, at en kommune skal lave en erhvervspolitik. Det er sådan set ikke et af de krav til en kerneydelse, en kommune skal. Der er mange ting, en kommune skal i forhold til sine borgere. Vi skal faktisk ikke lave en erhvervspolitik. Hvorfor er det så, at mange kommuner, eller den største delen af landets kommuner, vælger at gøre det? Det gør de, fordi det er vigtigt, og det gør de, fordi at det er der, vi skaber rammevilkår for den vækst, der skal være i kommunerne. Når I som er dele af erhvervslivet snakker konkurrenter og samarbejdspartnere, så snakker vi i den kommunale verden jo også konkurrenter og samarbejdspartnere. Det er de andre kommuner. Når vi kigger på borgerne i Danmark, så er der jo sådan nogenlunde et konstant antal. Det er ikke fordi, at vi udvikler os med voldsomt stigende hastige antal borgere. Og hvis vi tager det udgangspunkt, at der er en større og større strømning ind mod de store byer og hovedstaden, så er vi jo nødt til at kigge på, hvordan får vi flere til at få lyst til at være her på den her dejlige plet, som vi nu befinder os. Hvordan får vi lyst til, at de vil være her, at de vil arbejde her, som Thor siger, at de bliver her lidt længere. Det er vi nødt til at arbejde med i de rammevilkår, vi skaber som kommune. Og det er det, en erhvervspolitik jo bakker op om. Det er også det, bosætningsstrategier bakker op om. Det er også det, branding handler om. Det handler grundlæggende om at få fortalt omverdenen omkring, hvor dejligt vi går og har det her. Hvad vi gerne vil gøre mere af, hvad vi gerne vil gøre mindre af, og hvor det er, vi gerne vil hen. Og det er sådan set det, som erhvervspolitikken, som jo blev vedtaget i 11, rammer nogle områder ind omkring i det spor, der så hedder et stærkere fundament, altså fundamentet for det, vi gør. Det, som jeg godt vil hæfte mig en lille smule ved, du må godt gå tilbage, Sille, det er lidt for hurtigt. Det er egentlig det, vi har snakket om i dag. Vi har snakket om det koncept for helhedsorienteret kommunal erhvervsservice, som Thomas har præsenteret for jer. Og jeg synes faktisk, det er på sin plads at sige lidt om, hvad der er egentlig kommet før, at vi kan lave en fin præsentation og en pjece i dag. Mette har nævnt lidt om det, da hun rapporterede for workshoppen, som Sille holdt. Der ligger faktisk et ret langt forløb, inden de her 5 servicemål er blevet sat, målsætningerne er blevet sat. Og det er vi nødt til at placere rosen for det der, hvor rosen bør placeres. Og det er faktisk hos vores medarbejdere. Der er 48 medarbejdere fordelt på forskellige fagcentre, som det hedder i kommunen, der har været afsted på et udviklingsforløb sammen, og som i fællesskab har gået ind og arbejdet med, hvad kunne vi gøre anderledes, hvad kunne vi gøre bedre. Det er selvfølgelig Sille, som har samlet op, og som har sat det sammen til det, der er i dag. Men den proces er ekstremt vigtig for det, der skal ske bagefter. Den her proces er som et isbjerg. Og det, I har set i dag, det er toppen af isbjerget. Vi kunne også have lavet det som en kejle, hvor vi er på midten. Der er en proces nedenunder. Så aflægger vi pjecen og sætter målene og lader os måle på det. Og så er der en proces bagefter. Og det er den proces, der er det lange seje træk. Det er den proces, der hedder, når vi går hjem 1. september og skal få det her til at virke, så er der altså nogle medarbejdere, der skal til at gøre noget andet, end de gjorde i går. Og det er ikke fordi det, de har gjort tidligere, har været dårligt, eller de har været dårlige medarbejdere. Det er fordi, at det vi skal til at gøre, det er en forandringsproces, det er en ny måde at arbejde på, det er en ny måde at samarbejde på tværs af centre, det er nye arbejdsgange, det er nye målsætninger, det er nye sagsbehandlingstider. Og det skal vi øve os på, og det skal vi gøre i fællesskab. Men det kan godt være en lille smule af en stor supertanker at vende, når man pludselig skal til at gøre en masse ting anderledes på en gang. Der er rigtig mange, der synes, det er fedt, når vi taler om forandring. Der er bare også rigtig mange, der synes, det er rigtig irriterende at skulle forandre sig. Forandringer, det er altid noget, der er godt, at de andre gør. Ikke? Det er rigtig fedt, når alle andre forandrer sig, for det har vi brug for. Andre burde også udvikle sig noget mere. Bare jeg ikke selv skal flytte mig fra den position, jeg nogle gange har indtaget, for her har jeg det faktisk rigtig godt og trygt. Her er jeg i komfortzonen, det er det, der passer mig. Så hvis alting omkring mig egentlig bare kunne bevæge sig derhen, hvor jeg gerne vil have det, så er min hverdag jo egentlig nemmere. Og det er jo det, vi skal arbejde med. Det er ikke fordi, der er nogen, der er dovne eller ikke gør deres arbejde ordentligt. Det gør de. Men vi skal arbejde med, hvordan vi gør det fremadrettet. Og den proces går i gang 1. september. Det glæder vi os alle sammen meget til at gøre i fællesskab, både ledelse og medarbejdere. I forhold til, jeg skal lige slå snoren omkring den, der hedder synlighed. Fordi den, der handler om synlighed, handler jo om bosætning.
Det arbejder vi også med, at lave en strategi for, at lave en plan for, hvordan bliver vi synlige i forhold til, at man skulle få lyst til at bo her på den her dejlige plet. Men det handler også om vores synlighed mere generelt. Rigtig mange snakker om branding, det kan man lide, det kan man lade være med at kunne lide, men det handler grundlæggende om den fortælling omkring Odsherred, og hvad er det Odsherred står for, hvad er den grundfortælling, som vi har at tilbyde resten af verden, som vi gerne vil dele med resten af verden. Det arbejder vi også med, og det vil I også se resultaterne af i løbet af den kommende tid, hvordan vi begynder den her fortælling omkring Odsherred. Jeg håber, at de her tiltag jo netop understøtter det, at vi grundlæggende gerne vil gøre opmærksom på, at så er faktisk en kommune, som arbejder rigtig meget med udvikling og rigtig meget med at styrke de vækst- og rammevilkår, som der er for erhvervsliv, men også for at borgere kan komme og bo her sammen med os. En opsummering i det, vi har snakket om. Det her er jo noget, vi gerne vil lade os måle på, og den nulpunktsmåling er sådan set allerede sat i gang i forhold til nogle af de her elementer, i forhold til det, som Udviklingsrådet har besluttet her i sidste mandag, var det. Og det tror jeg ikke, jeg vil sige så meget mere om, fordi det ved jeg, Thomas vil sige noget om. Jamen, jeg skal bare runde af og sige tusind tak for, at I er kommet, og tusind tak for, at I har bidraget i dag. Vi samler nu op, og økonomiudvalget kommer til lidt senere på måneden at diskutere og endelig træffe beslutning om, at nu sætter vi den her nye helhedsorienterede erhvervsservice i gang. Og så fra 1. september, så har vi et nyt servicemål i forhold til vores virksomheder, og en ny måde at arbejde sammen med vores virksomheder på. Vi vil meget gerne måles på det, og vi tænker, at vi næste år i september måned, når vi kan fejre fødselsdag for denne her nye samarbejdsform, holder en ny erhvervskonference, og drøfter effekterne. Har det virket? Har vi nået målene? Er der noget, vi bør justere på? Er der noget, vi kan gøre anderledes og gøre bedre? Er der noget, vi har gjort for meget af? Og er der noget, vi har gjort for lidt af? Og i fællesskab med jer drøfter det en gang til. Og på det tidspunkt vil også ligge den nulpunktsmåling, som Udvikling Odsherred har sat i gang på alle de parametre, som er inden for erhvervspolitikken, lige fra uddannelse til flere virksomheder til at øge vores erhvervsindkomst i kommunen. Så det håber vi, at vi kan mødes om igen i september måned næste år og evaluere i fællesskab. Jeg vil godt sige tusind tak for jeres deltagelse, for jeres engagement og for jeres bidrag. Det er rigtig, rigtig vigtigt for os, at det her er noget, vi gør i dialog og vi gør i fællesskab, fordi ellers så kan det ikke lykkes på nogen som helst måde. Det er jo et fantastisk sted, hvor vi er i dag. Jeg vil godt lige have lov at gøre en lille bit smule reklame for, at det vi spiser herude, de fødevarer, som vi indtager, lige fra gulerødderne til kage og hvad der ellers har været af godter derude, er lokale fødevarer produceret i Odsherred Kommune. Og ikke fordi, at jeg skal gøre ligesom Københavns Kommune opfordrer til, at man kun handler med dem, der bor inden for kommunen, så vil jeg alligevel godt have lov at sige, at vi har så meget kvalitet her, at derfor kan jeg godt tillade mig at udpege særligt vores fødevarer som et af de helt unikke ting for Odsherred. Og vi har gjort noget ud af, at det er det, I får lov at smage på her i dag. Thor sagde det i sin indledning, og Bjarne Jensen sagde det sådan set også. Det er i det her rum, at de mennesker, der skal forandre Odsherred, sidder. Det er i det her rum, at vi sidder, os som skal skabe den forandring, der gør, at vi får flere arbejdspladser, at det bliver nemmere at drive virksomhed i Odsherred, at der er flere, der får lyst til at flytte til vores egen og bosætte sig. Det er det her rum. Det sker ikke ved at sidde og vente på, at der kommer en firefarvet pjece fra København eller andre steder. Det er os, der i fællesskab kan løfte den opgave. Det er jeg rigtig glad for, at I mødte frem i dag for at være med til. Nu ligger arbejdet foran os, og så mødes vi igen om godt og vel et år, og så evaluerer vi, og så gør vi os endnu bedre. Tusind tak for jeres fremmøde, og så er der lidt networking, fordi det har vi rigtig meget brug for, og lidt godt at spise til jer derude. Så tak fordi I kom, og tak for i dag.